Get ready with me, når vi skal ud og løbe 10 km ude i det her crazy snevejr. I dag føler jeg for tights, og så løbestrømper for CEP. Normalt er min base layer en t-shirt, og så en mid layer. Men fordi jeg ikke kan vurdere det, så tager jeg mit skiundertøj på som base layer. Og så mid layer for Gore-Tex. Det der skal carry mig, det er windbreakeren. Den her fra Salomon. Og selvfølgelig halsedisse og hue. Det er vejen frem igennem vinteren. Skoene jeg skal have på er de her Invincible Run 3, fordi de er meget mere faste end min Vomero Plus. Vi er kun 100 meter fra mit hjem, og sneen er helt op til skinnebenet. 500 meter inde. Sneen er super blød. Jeg føler, at jeg løber trailrun. Det her stykke af Brabrandstien er okay ryddet. Det er sgu dejligt. Men det bliver spændende ude ved kolonihaverne, om de har ryddet sne der. Det er altså hjernedødt flot herude. Winter Wonderland. Wow. Og det er varmere, end jeg troede, så jeg har taget handskerne af. Prøv at se lige, hvor flot det er. Jeg satte med ryddet kolonihaverne. Ja tak. Okay, det her stykke er ikke ryddet, men heldigvis er der mange, der har gået her, så de har dannet en sti. Hvis jeg skulle vælge mellem løbe på løbebånd eller udenfor i det her snevejr, så vil jeg hellere løbe ud i det her snevejr. Er I enige eller uenige? Skriv i kommentaren. Det var en tiltrængt 10 km løbetur. Kæmpe lifehack, det med solbriller. Skud til Jeppe Peppe.